Jamen, hallo, det er Line! Det er Line! En Line? Ja, det er Line! Han siger ikke noget! Jeg kommer. Hvad? Hvorfor er jeg må gå i dag? Hvad? Jeg må gå i dag, også i dag. Er det ikke det? Jo. Men det må jeg ikke sige til nogen andre end mig. Hvad er det, du godt sige, nu du må gå? Nej, det er ikke. Jeg er ikke med. Hvad? Jeg er ikke med. Hvad? Og nu skal jeg. Nej, jeg kan høre, du siger. Ja. Hvad? Hvordan er det ikke godt med dagen, nu var? Skal jeg ringe til det? Den prøver jeg. Vil jeg ringe til det? Om det ikke skal være på den her, når jeg skal lige stå. Ja, det siger han ikke.